Ja. Og vinderen af Danske Spil, årets jubelscene 2015, Jesper Schaff og Anders Thomsen. Yes! Røde trusser, de slår bare sjældent fejl, og der slet ikke i Speedway. Jeres stemmer derude har talt sit klare sprog. Speedway-kører i undertøj kan ikke ignoreres. Årets jubelscene. De er her, mine damer og herrer. De er ikke på Speedway-cykel, men de er i fuld fart op mod scenen som vinder af årets jubelscene 2015. Smæk hænderne sammen for Jesper Schaff og Anders Thomsen, minitrusser. Stort tillykke. Goddag. Jamen, jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I har stemt på os, og det var faktisk ikke hensigten, at vi skulle gå hen og vinde en pris med den skarnstræk, vi gik hen og lavet, men det var en oplevelse, og det var rigtig, rigtig koldt, men det var det hele værd, og nu står vi her og vinder prisen, så tusind tak til dem, der har stemt på os, og tusind tak for, ja, alle mennesker, der er her, og tak til klubben. Og tak til dem, der står bag klubben, så vi fik muligheden for at smide tøjet. Tusind tak. At juble er at leve, så lad os lige leve lidt mere alle sammen. Lad os give verdens største jubelklap til vinderne af årets jubelscene, Jesper Schaff og Anders Thomsen.